Hej og velkommen til alle sammen. Nu bliver der lidt introduceret lidt om, hvad jeg skal fortælle jer om, men i bund og grund skal jeg fortælle jer, hvordan et liv som softwareingeniør kan se ud for jer, hvis I vælger at læse softwareteknologi. Lidt om mig. Jeg gik på STX, afsluttede i 2009, startede på min bachelor lige med det samme i softwareteknologi, og endte med at vælge en kandidat i computervidenskab, som jeg har været rigtig, rigtig glad for. Det håber jeg også, I får indtryk af, efter jeg fortæller lidt om det. Jeg sad jo som jer til Åbent Hus i 2009 og hørte en person fortælle om, hvordan det er at være IT-konsulent. Og han fortalte om alt ansvar og rådgivning, han skulle give til kunder, og jeg sad bare der og tænkte, det bliver aldrig mig, jeg kan aldrig fortælle folk, hvad det er for noget IT, de skal vælge, og hvordan det skal udvikles. Men det viste sig sådan, at jeg blev senior IT-konsulent hos Netcompany, og så det er faktisk det, jeg troede, jeg ikke skulle lave, at jeg står og laver i dag. Så det vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvordan det kunne se ud. Lige inden vi går i gang, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har kender til softwareteknologi. Hvor mange af jer har prøvet at programmere før? Nå, okay. Det var overraskende mange. Men det er rigtig godt at høre, fordi der de fleste ting, man er ude og arbejde med her i dag, der er behov for noget programmelt, der skal styre det arbejde, vi står og udfører hver dag. Så det jeg har lært her, er altså ikke IT-support. Det har ikke været, hvordan man installerer en computer og lige fikser en svensk PC. Og det er heller ikke os, der går rundt og siger, har du prøvet at slukke og tænde den? Selvom jeg har sagt det en del gange før på mit arbejde faktisk. Men det er faktisk ikke det, vi skal lave. Jeg vil lige fortælle lidt om mit firma. Jeg arbejder hos Netcompany, og det er et IT-konsulentfirma, hvor vi, dengang jeg startede, var lige over 300 mennesker, og nu er vi lidt over 1000. Så der er rigtig meget vækst på behov for mange IT-konsulenter generelt. Vi har afdelinger i Danmark, men vi har også en afdeling i Polen og lige fået en i Oslo. Det vil sige, at man kommer til at arbejde lidt på kryds og tværs af lande, og får også nogle internationale kollegaer, som faktisk er rigtig spændende. Vi har rigtig mange projekter. Jeg har nævnt et par stykker af kunder, som vi har. Som IT-konsulent kommer man ofte ud på projekter hos kunder, der har behov for et eller andet IT-system. Og så har vi blandt andet haft TDC. Vi har haft et projekt med Maersk, som har været med deres afdeling i Indien, så vi har haft nogle folk ude at rejse der også, som har været et rigtig, rigtig spændende projekt at høre om. Lidt om vores arbejdsplads. Man får et rigtig tæt samarbejde med både sine kollegaer, fordi man kommer ud på projekter og er måske 5-10 mennesker sammen om det her projekt, men man sidder også ofte ude hos kunder og arbejder med kundens folk, så man skal udover at have tæt samarbejde med sine kollegaer, så er det altså også kundens folk, man skal lære, og hvordan man håndterer det, hvordan man kan opføre sig, og hvad man kan forlange af kundens udviklere, for eksempel. Som sagt, man kommer ud på projekter ude hos kunder. Det kan både være projekter, hvor vi sidder 5 konsulenter sammen, og der kender hinanden. Nogle gange er det store, store projekter på 20-30 mennesker, og de kan nogle gange bare vare få uger, hvor der et eller andet firma, der siger, jamen vi har det her produkt, det fungerer ikke så godt, hvad er problemet? Så går vi ind, er der et par uger og finder ud af med det samme, ej, I skulle måske gøre det her i stedet for. Og så er det ligesom overstået. Hvor andre projekter, der kører de måske i årevis, det projekt, jeg sidder på lige nu, det har kørt i 5 år, hvor der bare er behov for, at der kommer mere og mere funktionalitet for at gøre deres hverdag nemmere. Så det er lidt forskellige projekter, man kommer ud på. Der er også mange forskellige firmaer. Det er ikke nødvendigvis. Det kan være Fødevarestyrelsen, det kan være skat, det kan være billeasing. Der er alle mulige steder og forskellige projekter, man kan komme ud for. Det betyder så også, at man har et skiftende arbejdsplads. Vi har vores hovedkontor er på Østerport, men jeg sidder i Ballerup, så jeg kommer ikke så meget forbi mine kollegaer. Men man sidder netop hos kundens folk og prøver lidt forskelligt, prøver forskellige miljøer og prøver forskellige kantiner. Det er faktisk noget af det, vi snakker meget om som konsulenter. Hvem får et 3-rettersmenu til frokost, og hvem får en kedelig sandwich? Så det er noget, der faktisk er også lidt spændende, når man er IT-konsulent.
Jeg vil fortælle lidt om det projekt, jeg er på lige nu. Jeg sidder ude hos Blue Garden. Jeg ved ikke, om I kender dem. Hvis I har et studenterjob, kunne det godt tænkes, at det er dem, der laver jeres lønudbetaling, så I får en mail fra dem i ny og næ. Men hvad laver vi så hos dem? Jamen, Blue Garden, de har behov for at have noget kundeservice, de har behov for at have noget sagsbehandling, så når jeres arbejdsgiver for eksempel skal udbetale løn til jer, så skal de kontakte have et produkt hos Blue Garden og have kontakt til dem. Hvordan gør vi den? Hvordan gør vi den? Hvor mange medarbejdere har vi? Og det er altså noget, der skal styres af et IT-system, så vi ikke sidder med 500 notesblokke og Excel-ark og krydser af osv. Så det er sådan noget, vi går ind og holder øje med, jamen, hvad er deres arbejdsgange? Hvordan kan vi optimere det? Hvad kan vi hjælpe dem med for at gøre deres arbejde nemmere og hurtigere? Vi laver også webportaler derude. Det vil sige, at jeres arbejdsgiver kunne gå ind og tilmelde sig på en anden portal og sige, jamen, jeg kunne godt tænke mig at have det her produkt. Og så lander de ind i det backend-system, vi har lavet til dem. Jeg arbejder rigtig meget sammen med Blue Garden's medarbejdere, og vi har et tæt samarbejde med deres IT-udviklere også, så det er rigtig spændende at sidde sammen med kunden og opleve deres hverdag så tæt. Jeg fortæller lidt om vores typiske arbejdsopgaver generelt på projekter, hvad man kommer ud for i, sådan, i et IT-projekt. Man skal ud og analysere en kunde. Man skal designe en eller anden løsning ud fra det, man har analyseret. Den skal så implementeres. Det er der, programmeringen kommer ind i spil. En rigtig spændende fase, det er at sætte det hele i luften, gå live med det, så det skal blive brugt af nogle gange 300, 400, 500 mennesker, og det er altid rigtig, rigtig spændende. Man skal også nogle gange være god til projektledelse og styre det her projekt, finde ud af, hvad der skal laves, hvornår. Og sådan noget som rådgivning, det spiller også en rigtig stor rolle. Det kommer jeg lidt ind på. Jeg snakker lidt uddybende om nogle af de her emner, fordi vi kan ikke nå igennem det hele. Men hvad vil sådan en analyse gå ud på? Jamen, ofte så er der et eller andet firma, der siger, jamen, vi laver det og det. Hvordan kan vi lave det om til et IT-produkt, der kan hjælpe os med at gøre det her? Så lad os sige, McDonald's ringer og siger, vi har rigtig mange folk, der kommer fredag aften og vil gerne have 100 snack burgers, og vi gider ikke klikke 100 gange for at bestille de her 100 snack burgers. Hvad gør man så? Jamen, så laver man en knap, der bestiller 100 burgers. Så går vi så ind og analyserer sagen og kigger på det, og jamen, hvordan arbejder deres medarbejdere? Klikker de faktisk 100 gange for at bestille 100 burgers? Nej, det er nok ikke særlig smart. Og så er det der, man skal gå ind og sige, okay, men vil I virkelig have en knap til at bestille 100 burgers? Hvor ofte sker det lige? Det er måske ikke særlig smart at bruge en hel knap på skærmen til det. Så det er der, man skal gå ind og analysere, hvad har de behov for? Har de virkelig lyst til det, de lige har sagt? Og hvis de ikke har det, hvad kan man komme med nogle alternativer? Så det er at observere, hvad de har behov for. Så skal det, når man er kommet til enighed om, hvad det er, de skal have, jamen så skal det designes. Og så tænker du, design, det er fedt. Vi laver nogle fede prototyper til, nu er det Iron Man og hvad ved jeg. Det laver vi desværre ikke så meget af. Det er der selvfølgelig nogle folk, der gør og laver design til, hvordan det her, vi udvikler, skal se ud. Men det, vi laver, ligner måske lidt mere det her. Der ser måske ikke så spændende ud, men det er det ganske meget. Vi laver kortlægning af, hvad er det, de har behov for, hvordan kan vi oversætte det her til et IT-system, så der er en eller anden udvikler, der kan komme bagefter og sige, jeg sætter mig ned, og jeg udvikler det her, og det tager det tid, det skal tage, men det er planlagt på forhånd, så man ikke skal sidde og pifle med det i lang tid. Fordi der er ofte nogle deadlines, der skal overholdes. Kunden betaler for en måned, så har man tid til at nå det her. Så skal det jo planlægges bedst muligt, så man ikke bliver overrasket i sidste øjeblik. Så vi laver noget, der hedder klassediagrammer og use cases. Jeg ved ikke, om det siger jer noget, men det skal I muligvis lære om, hvis I starter herude. Så skal det implementeres, og så tænker I, fedt, det bliver en masse hacking og grønne prikker på en sort skærm. Det er ikke helt sådan, det er. Vi sidder og programmerer oftest i Visual Studio, hvis der er nogen, der har siddet og leget med det før. Så kender I det nok, kommer nok til at bruge det rigtig meget.
Og vi implementerer ting i på alle mulige platforme. Nogle gange starter vi helt fra bunden af. Andre gange tager vi et eller andet standardprodukt fra Microsoft. Vi er Microsoft-partner i mit firma. Og så bygger vi bare videre oven på det, så det kunden har behov for. Og vi bruger alt muligt programmeringssprog, så hvis man har en præference, så skal man nok få lov til at arbejde med det inden for et projekt, der kræver det. Jeg sidder personligt og laver .NET-udvikling i C#, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og det kan jeg godt forestille mig, at jeg skal gøre i rigtig lang tid nu. Nu vil vi se. jeg har været fuldtidsansat i 1,5 år. Og jeg kan mærke, at min ansvarsområde har rykket sig rigtig meget i den periode, selvom det er forholdsvis kort tid. Men man står færdiguddannet, kommer ud på arbejdsmarkedet, og så skal man lige pludselig afholde workshops med en kunde og fortælle dem, hvordan og hvorledes, og spørge ind til nogle ting, og man aner ikke rigtigt, hvad det er, man står og laver. Men det går sindssygt hurtigt med at finde ud af det, men man kommer bare ind i det, og man bliver kastet ud i det, og man bliver helt overrasket over, hvor fedt det er at bare sidde og se sig selv kunne klare de her opgaver, som for eksempel afholde workshops i første omgang, designe de her løsninger i forhold til noget, som der er måske 400-500 mennesker, der står og bruger, og skal bruge det til hverdag, så man forstår ligesom vigtigheden af, hvor vigtigt det er, at det skal virke. For eksempel der, hvor jeg er, laver vi sagsbehandling til lønudbetaling, og der er det rigtig, rigtig vigtigt, at ting virker, fordi ellers er der mange, mange danskere, der bliver ked af det, når de ikke får løn den første i måneden. Så på den måde bliver man virkelig motiveret til at gøre tingene rigtigt. Det er også rigtig vigtigt at planlægge og estimere de her opgaver, så hvis jeg siger, at den her opgave, det vil tage mig 8 timer at lave det her, og så kan I have det mandag morgen, så nytter det ikke noget, det først er færdigt søndag klokken meget sent, og så er der ikke nogen, der tester det, og så kommer det i produktion, og så går hele verden ned, hvis det ikke virker. Og alle kender det godt, hvis I har siddet og kodet meget, så har man afprøvet nogle ting. Men man har ikke lige tænkt over det her scenarie, hvor det her måske kunne fejle. Så det er rigtig vigtigt, at ens ting bliver testet, og man bliver også rigtig hurtigt bedre til at finde de her specielle scenarier, man lige skal tænke over. Man sidder også, når man så har lavet alle de her projekter og udviklet dem, så skal de sættes i gang. Gå i luften med det, så kunderne kan bruge det. Og det er gerne en meget intensiv periode, afhængigt af hvor stort det, man skal sætte i gang, er. Lige pt. Har jeg et større projekt, som skal sættes i gang over en hel weekend, så vi skal bare arbejde hele weekenden, og det er noget, vi har arbejdet på i rigtig lang tid, og jeg er virkelig spændt på, hvordan det kommer til at gå, men det er sådan noget, man har arbejdet på at få fikset og få på plads, og så skal det i luften, og man bliver simpelthen så motiveret for, at tingene skal spille, når man har brugt så meget tid på at få det til at virke. Det kan godt være, at man har været pisse irriteret over nogle bugs, man har haft i koden, og man sidder og bare tænker, hvornår bliver det her løst. Men der er bare ikke nogen bedre følelse, end når man får løst en bug, og så spiller det, og så sidder man bare der, yes, jeg er bare the man, eller the woman, hvem man nu er. Som jeg nævnte før, også rådgivning over for kunden, hvordan jeg har været lidt inde på det. Hvis jeg skal sige lidt om, hvordan DTU har gjort mig klar til det her, jamen, dengang jeg startede herude, havde jeg aldrig programmeret før. Jeg har rodet lidt med en masse programmer. Paint, yay. Men jeg lærte at programmere herude, helt fra bunden af. Jeg har lært, hvad det vil sige at opbygge et større program, og arbejde sammen med et team for at komme i mål, planlægge det og få et program op, der kan bruges. Men det vigtigste, jeg synes, jeg har fået ud af det, det er at finde ud af, hvordan jeg kan blive smidt ud i hvilken som helst situation, og så stadig finde ud af, hvordan jeg kommer videre, hvordan kommer jeg i gang, hvad skal der nu ske? Jeg aner ikke noget om det, kun lige har spurgt mig om, men det finder jeg da nok ud af. Fordi man prøver mange forskellige ting som ingeniør, prøver på ingeniøruddannelsen i hvert fald, prøver mange forskellige fag for mange forskellige områder. Så hvis jeg kommer ud på et projekt med et firma, der laver noget kemi, så vil jeg muligvis godt kunne forstå, hvad deres produkt er, fordi jeg har haft lidt kemi på DTU. Og det gør bare, at man, når man prøver lidt forskellige ting, så
bliver det nemmere at sætte sig ind i nye udfordringer og vide, hvad man skal gøre af dem, og hvordan man går i gang. Så tænker I måske, jamen, jeg har ikke lyst til så meget kundekontakt. Jeg vil gerne bare sidde bag en skærm og kode. Men det kan man også gøre som IT-konsulent. Der er sådan mange forskellige veje at gå. Man kan vælge at blive specialist inden for et område. Så sidder man bare og fordyber sig ind i noget. Hvis der er sådan en emergency på et eller andet projekt inden for det område, så bliver man tilkaldt som eksperten. Så man bliver bare den, der har styr på det. Og lige så vel for IT-arkitektur. Der er så nogen, der tænker, jamen nu har jeg kodet et par år. Jeg synes ikke, det er så spændende længere. Jeg har styr på det hele. Så vælger de måske at gå mere manager- eller projektledelsesvejen, hvor de så styrer de her projekter, planlægger, afholder kundemøder, afholder kundemiddag og lidt forskelligt. Så man kan også gå lidt mere, hvad skal man sige, humanistiske vej, hvad vi skal kalde det. Så der er lidt forskelligt, man kan vælge. Hvordan fik jeg jobbet hos Netcompany? Jamen, jeg var med til DM i programmering, dengang jeg var studerende. Og det var Netcompany, der sponsorerede det. Og det var, udover at være rigtig sjovt, så var det også bare en fed måde at møde en masse mennesker på. Og Netcompany sørgede for, at der blev lavet sådan et talent-network, hvor man blev inviteret til det. Og prøvede at lave en masse teambuilding, og så står man der og tænker, om det er da meget fedt det her, det kunne jeg godt vende mig til. Jeg vil så sige, at der er rigtig mange firmaer, fordi der er så meget behov for IT-ingeniører, så der er mange firmaer, der afholder lidt forskellige arrangementer, biografer, ture, hvad ved jeg, så man er rigtig, rigtig eftertragtet som ingeniør. Så de prøver alle sammen at være på jeres gode side, så det skal I vende jer til. Så jeg var med på det her talentnetwork, og så stod jeg og var næsten færdiguddannet og tænkte, det er måske meget godt lige at prøve det der arbejde. Det prøvede jeg så. Og så endte jeg med at blive der, efter jeg blev færdiguddannet. Jeg startede sådan en uge efter, jeg var oppe på mit speciale, og forsvarede mit speciale, så startede jeg fuldtid en uge efter. Jeg skulle måske have holdt lidt længere pause, men får ikke så meget fritid, ligesom man gjorde dengang, eller sommerferie for eksempel, ligesom man gjorde dengang, man var studerende. Så ja, det vil jeg måske lave lidt om, og så vente lidt med at starte med det samme. Fordi det er virkelig, virkelig nemt at få et arbejde som IT-ingeniør, og sikkert som andre ingeniører, men inden for IT i hvert fald, jeg bliver stadig kontaktet, selvom jeg har fuldtidsjob, bliver kontaktet ofte på LinkedIn eller per telefon. Folk, der kommer med et tilbud. Kunne du tænke dig at prøve det her? Kunne du tænke dig at prøve... Ja, lidt forskelligt. Og selvom alle er rigtig eftertragtet, så er man endnu mere eftertragtet, hvis man er pige, og IT-ingeniør, dem er der ikke så mange af. Så det synes jeg, vi skal lave om på. Det er ikke noget, man skal være bange for. Det er fedt og spændende, og der er mange områder at fordybe sig i. Mange firmaer at arbejde for. Jeg kan ikke nævne et firma, der ikke benytter sig inden for, til en vis grad benytter noget IT. Så ligegyldigt, hvad man interesserer sig for, om det så er et modehus, så kan man sikkert også finde et job derude. Hvad laver de andre fra min årgang? Dem, jeg stadig snakker med, der er rigtig mange af os, der er IT-konsulenter. Der er et par stykker, der har valgt at fortsætte og forske lidt inden for nogle områder og algoritmer, hvis man synes, det er spændende. Det vil sige, at de er fortsat med at være PhD-studerende. Der er også nogen, der er gået selvstændigt og laver noget, hvad hedder det, app-udvikling, for det er der kæmpe marked for. Man kan bare gå i gang. Der er nogen, der forsker inden for noget sociale medier og dataanalyse inden for det. Hvad poster folk rigtig meget om? På hvilke perioder af året snakker de om Oscars? Poster de rigtig mange ting angående det? Der er rigtig meget fokus på det for tiden. Der er også nogen, der er inden for 3D-animering og computergrafik og computerspil, så det er der også rig mulighed for, måske ikke så meget i Danmark, men der er stadig firmaer, der har behov for det. Dataanalyse er en ting, der er kommet til Danmark først nu, mere eller mindre, sammen med machine learning inden for alle firmaer, også IT-konsulentbranchen er begyndt at prøve at finde folk til det, fordi Danmarks
arbejdsmarkedet er klar til at kigge på deres data, få deres data til at give dem nogle nøgletal til, hvor kan vi optimere. Sælger vi rigtig mange af de her cheeseburgers? Nej, det gør vi ikke. Det kan godt være, vi skulle satse på at forbedre dem, for de er ikke særlig gode. Eller hvad man nu kunne finde på. Men machine learning, det er noget, I i hvert fald kommer til at høre om, og måske også arbejde med selv. Ja. Hvorfor synes jeg, det er fedt? Jamen, jeg synes, det fede er, at jeg kommer ud til forskellige kunder. Jeg møder rigtig, rigtig mange mennesker. Prøver forskellige projekter. De arbejder noget inden for alle mulige forskellige ting, som man hører om rigtig meget forskelligt, og det synes jeg er fedt. Jeg kan godt lide, at jeg kan mærke på mig selv efter så kort tid, at jeg godt kan tage mere ansvar, at der er nogen, der har tiltro til, at jeg godt kan klare de her ting, og man kommer hurtigere videre i forhold til dengang man læste på folkeskolen for eksempel, så gik det sådan lidt stille og roligt med at lære nogle nye ting. Men her, der går det stærkt, og man sidder bare der og tænker, nå, det var da ikke så slemt. Man lægger ikke mærke til det, og det er det fede. Man får et rigtig stort professionelt netværk. Man kommer ud til mange kunder. Jeg har 1000 kollegaer, så det er også meget fedt. Vi holder mange fede fester, så det er også rigtig, rigtig sjovt. Men også kundens folk. Der kan jeg da godt finde på at tage en kop kaffe med en af kundens folk, og synes, det er rigtig hyggeligt, at man kan godt være kunde og konsulent, men stadig have et godt venskab ved siden af, og det synes jeg er rigtig godt. Og det fedeste er simpelthen at se det, man har brugt sin tid på. Man har fulgt et eller andet projekt fra starten af, hvor det var ingenting. Det blev analyseret, designet, implementeret, og så ser man nogen bruge det i sidste ende. Og man har haft sine frustrationer omkring, at det ikke har virket. Man har siddet måske lidt sent ud på eftermiddagen og fået det til at fikse, til at køre. Og det er så fedt, når det endelig kommer i brug, og så kommer der en kunde forbi og siger, det der, ikke? Det sparer mig lige 20 minutter, hver gang jeg skal udføre det her, så står man der. Yes. Det var bare det hele værd. Så det er det, der motiverer mig, og jeg synes, det er dejligt. Så er det nu, I skal gå hjem og tænke, I should learn to code, fordi det får I nok behov for før eller siden. Eller kommer til at arbejde tæt sammen med nogen, der koder. Og så igen, hvis I tænker, nej, det gider ikke rigtigt, så kan jeg fortælle jer, at der er rigtig mange, som jeg kender inden for, eller det er begyndt at komme lidt inden for IT-branchen, at det er forretningsfolk, eller folk, der har læst på CBS og læst noget humanistisk, at de kommer ind i IT-branchen og lige pludselig skal forstå en masse om IT, fordi der er simpelthen behov for IT-ingeniører. Og lige pludselig så har man måske læst engelsk, og så sidder man i et IT-firma og skal prøve at forstå, hvordan man koder. Så er det måske en god fordel at have prøvet lidt på forhånd selv. Så det vil jeg opfordrer jeg rigtig meget til. Ja, det var det, jeg havde at sige. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Ja? Når du arbejder i en IT-meget fokuseret verden, hvor meget spiller sikkerhed i IT-systemer ind i din hverdag? Det spiller en rigtig høj rolle. Især det sted, jeg er, hvor man sidder med personlige data, og det gør man gerne ofte mange steder. Der spiller det en rigtig stor rolle, at der ikke er nogen, der lige pludselig kan hacke sig ind i systemet og finde en masse oplysninger på, hvad jeg får i løn, eller kan lave noget på, at de kan udbetale løn til sig selv. Så sikkerhed er en rigtig stor ting. Generelt bare sådan hverdagssikkerhed, hvordan man sørger for, at data ikke bliver lagt de forkerte steder, at der ikke er nogen, der kan komme til det, men også bare generelt sikkerhed på, hvordan man logger ind i forskellige systemer, så jeg lige pludselig ikke logger ind og kan se ting om dig, som jeg ikke skulle have lov til, så sikkerhed er rigtig, rigtig væsentligt. Der er nogen, der specialiserer sig inden for bare kigge på sikkerhedsstrukturen og prøve at undgå og give huller i systemet, til at det kan blive hacket. Så det er der rig mulighed for at arbejde indenfor. Jeg har taget rigtig mange kurser inden for datasikkerhed. Jeg har ikke selv brugt det særlig meget, fordi nu har jeg valgt at gå lidt en anden vej. Men det er der rig mulighed for, hvis det er det, man synes er spændende. Andre
spørgsmål? Nej? Jamen, så vil jeg sige tusind tak for, at I vil lytte til mig, og jeg håber, I fik noget ud af det.